Borgmester Jakob Bundsgaard var på Facebook klar med et bud på, hvem der skulle have en Michelin-stjerne i Aarhus. Det var en meget glad borgmester, der modtog nyheden om, at Frederikshøj, Substans og Gastromé ved at blive tildelt en stjerne i Michelins nye nordiske guide, der netop er udkommet. Det var en glad Wassim Hallal fra Frederikshøj, som TV Aarhus kunne ønske tillykke på selve dagen. Jeg er meget glad. Har du ikke arbejdet mange år på det? Jo, for delen, Jack. Det har jeg sgu. Det har været en kamp i mange år. Nu lykkes det. Nu lykkes det. Ja. Og så må man jo sige, det er specielt for byen. Det må man sige. Det er en åben dør nu. Altså døren er åben nu. Nu skal vi smide. Har der været noget med, at det er som om, man måske i provinsen ikke har været så opmærksom på, at der findes noget rigtig godt mad i provinsen? Ja, det har hele tiden handlet om København. Og nu kan vi begynde at snakke om Aarhus også. Og om nogle år kan vi forhåbentlig begynde at snakke nogle andre byer i Jylland. Ja. Det er det. Ja. Hvis du selv skal sige det, hvad er det, der gør, at man får en Michelin-stjerne? Det er hårdt arbejde og så tro på sig selv. Lad være med at lade dig påvirke alle mulige andres meninger. Tro på det, du synes er rigtigt. Tro på det, du gerne vil. Og så arbejde for det. Når man får sådan en Michelin-stjerne, er der noget bestemt, de fremhæver i forbindelse med, at man får den? Intet. Du får ingenting at vide. For det vil du sikkert gerne have vide. Ja. Der blev ringet 5 minutter, før alle de andre fik det at vide. Og det er det. Og der blev bare sagt, tillykke med 1 stjerne. Farvel og tak. Er det rigtigt? Ja. Det er koldt og kynisk. Det er lige på hårdt. Jamen undrer det ikke dig? Nej, jeg synes, det er topprofessionelt. Og der bliver stillet. Altså alle kokke og alle smag er jo individuelt. Så det er jo et eller andet sted, kan man sige, det lader det være til det uvisse. Du ved sgu ikke, hvor du har dem henne. Du ved ikke, hvad det næste, de finder på, det er. Så hvad arbejder man nu på? 2 stjerner? Der er i hvert fald 2 mere at hente, så vi arbejder videre. Det gør vi. Hvad betyder det så for stedet her? Stiger priserne nu? Overhovedet ikke. Som jeg har sagt så meget til så mange af de andre medier, altså vi har gået efter det her i så mange år. Vi har, kan man sige, arbejdet på at skulle blive den der toprestaurant, som Michelin, kan man sige, er en guide for. Så der er ikke nogen priser, der stiger, og der er ikke noget. Altså det eneste, der bare er det, at man kan være lidt ærgerlig over. Altså de sidste års tid har vores venteliste været på en 14 dage, en måned. Nu er den måske 1,5-2 måneder. Så det eneste, man kan være ærgerlig over, det er, at vores stamgæster, de måske ikke kan ringe og få et bord om 14 dage, eller om en uge, eller til på lørdag. Kan du mærke i dag, hvor du har fået den, kan du mærke opringningen til, at nu skal vi ned og prøve at smage Michelin-mad? Ja, og så igen, desværre er jo sådan, at vores bog er rimelig fyldt op, så der er mange af de opkald, vi tager, det er desværre ikke, vi kan sætte på en ventelist, vi har desværre ikke nogen bord. Men det er en opfordring til folk, tag og bestil bord i god tid, så er der en åben mulighed. Hvad siger vi her til sidst, hvis jeg skulle spørge dig om, hvad er din egen favoritspise? Jeg tror, at det, som jeg sådan kan sige lige nu på stående fod, jeg godt kunne spise lige nu, det var en super god risotto. Altså det... Det er enige om. Jeg kan også godt lide risotto. Ja, men det, så er vi enige. Det tror jeg, altså det er ikke fordi, det er min favoritspise. Altså jeg plejer at spise alt og have lyst til meget af det mad, som... Laver du sådan en risotto anderledes end den almindelige risotto? Nu ved jeg ikke, hvad den almindelige risotto er, men jeg laver nogle forskellige variationer af risotto. Det lyder spændende. Ja. Det må vi prøve en gang. Men tillykke med det, tak. Og tillykke til Aarhus, må man sige.